Montagebordet, som er byens bedste tegnestue. Og den har vi haft i rigtig, rigtig mange år, og der har vi også lavet julekort hvert år. Vi starter allerede om sommeren og skal prøve at finde ud af, hvad skal vi være i år. Og det er altså det, vi har lavet i dag, og det har været rigtig, rigtig sjovt. Vi har lavet 19, og det her det er altså nummer 20, så det har vi gjort os ekstra umage med, og jeg glæder mig til at vise det til vores kunder og venner og bekendte og familie, som får det her julekort hvert eneste år. Det foregår på den måde, det er en kæmpe logistik, og vi kører labels ud, og der er ca. 500 julekort, og mange af dem bliver håndbåret rundt her i Indre By, hvor vi har faktisk en nisserute hver. Så det tager næsten en uge, inden vi har fået alle julekortene ud, og de sidste julekort de bliver så sendt med Post Danmark. Det er meget, meget hyggeligt, fordi undervejs så møder man måske også nogle af dem, som man samarbejder med i det daglige, og så er det jo sjovt at lige komme og aflevere et julekort. Og da det er temmelig dyrt at sende julekort ud nu, så bliver folk meget overrasket over, at de får et julekort. Jeg vil gerne ønske alle en rigtig glædelig jul og et godt nytår, og jeg håber selvfølgelig, at vi får et rigtig godt samarbejde i 2016.